Jamen, godmorgen. Velkommen til første video her på Vitao-kanalen. I dag der skal I med ud bag kulisserne på et Vitao-shoot. Vi skal ud og have skudt noget content og få taget en masse fede billeder ude i B93 sammen med skide dygtige atleter. Vi har Daniel P., Mads, Theodor, eller Theo, og så har vi Sofus, som skal hjælpe os med forhåbentlig at få skudt en masse fedt content. Så følg med i dag bag kulisserne. Hey Valdemar. Så er vi ankommet ude ved B93, hvor at vi venter på, at vores kære atleter gider at dukke op. Så ja, det bliver super fedt. Vi glæder os til at få skudt det hele. Forhåbentlig nogle fucking fede billeder og nogle sindssyge videoer. Så der I har noget lækkert at glo på. Men så er det jo bare at vente. En mere. Styr mig. Jo, selvfølgelig skal I det. Så hvordan synes du, det er gået indtil videre? Skide godt. Vi får taget nogle gode billeder. Byt op. Kør bare P ind. Theo, kom bare hen til mig. Han kan slet ikke være i sig selv derovre. Nej, men det er famous. Det er helt vildt. Ja, tak. Så nu er vi i gang med at få taget billeder. Vi har lige fået nogle billeder af nye produkter, der snart kommer. Så nu er vi i gang med at prøve at lave lidt lækkert content til hjemmesiden, til Insta, til så videre. Og det er bare mega lækkert. Du siger spire, er det okay? Han hopper først til venstre, ikke? Vores venstre. Ja. Klar. Hop, go. Det bliver virkelig godt. Jeg synes virkelig, gutterne de er virkelig gode. De er faktisk vanvittigt gode. Så nogle gode redninger. Vanvittigt fede clips. Op igen! Op at stå! Kom, afsted! Ja, det er fint. Ja, kom afsted. Hold, kom. Kom afsted, Theo. Afsted! Ja, det er klasse, mand. Og så er vi tilbage igen. Vi er færdige for i dag. Det var et rigtig godt shoot. Det har været en succesoplevelse. Der er taget en masse gode videoer. Der blev lavet en masse fede billeder. Og vi vil gerne sige tusind tak til vores atleter, der valgte at deltage. Vi vil gerne sige tusind tak til jer for at have set med. Og så husk at følge med her på kanalen. Følg med på vores sociale medier for hele tiden at være opdateret omkring det nye, der skal i Vitao. Og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I gad at se med. Vi ses i næste video meget snart.